kører den helt gamle, den lille. Ja, den helt gamle, den lille. Jeg tror, det er den der remmer. Jeg tror faktisk, den der bruger stadigvæk. Man kunne tage tre med, så man kunne sidde og knæve i. Fans baby. Det er svårt med kusk, men han kan ju gott lide at drikke kaffe, så ja. Får ta med sig en kaffemaskin, så kan Tom komma och hälsa på. Han har taget, han har gået en forkert vej, tror du? Kusk, fuck, jeg mærker andet til. Han har taget et eller andet fra United, et eller andet Bo og Moyes. Nå, jeg dræner, han har taget Dan Moyes med, det er nice, han ikke? Dan Moyes? Det var ikke Dan Moyes. Var han ikke? Ja. Jo, det var ikke. Han har taget Moyes med. Jeg tror synes, han har taget Moyes med. Ja, det er ikke en sjov. Jeg tror, han har taget Moyes med. Tror jeg også. Startet landbrug, eller? Ja, det ja. Det tror jeg. Han har arbejdet ude i marken hele sit liv, så han kan lidt af det der. Han er jo ekspert i dyreavl, har vi også fundet ud af. Ja, det er alle mulige forskellige dyr. Alle dyrearter opfinder nye også. Han har taget den der styrketing med. Han har taget den der ruller. Ja, den der rulle, du ved, til at træne maven. Træne kroppen. Ja, træne maven. Den har han taget med. På en ø. Hvad skal... Sådan der. Hvorfor? Bare lige træne lidt. Han elsker den der rulle. Selvom han er lige været til træning, så skal han over træne igen. Og så skal han i fitness efter. Ja, han er bash, man. Han fokuserer på fodbold, bro. Han kan ikke lige være på banen mere. Det er bare fitness. Det er bare fitness nu. Ja. Proteinpulver. Proteinpulver, en håndvægt. Og et vippebræt, ikke? Jo, et vippebræt også, ja. Det er lige før, det ikke engang en håndvægt. Det er bare sådan en stang. Han kan jo lave pull-ups og alt muligt. Ja. Jamen, jeg tror faktisk, han behøver noget. Altså, han kan træne alle steder. Jamen, han bliver stærkere af bare at stå. Altså, det er hårdt nok at løfte den krop, så ja. Jamen, han bliver stærkere af bare at stå. Vi kan ikke gå nogen steder, uden at han skal lige pludselig enten ligge, han laver armbøjninger nede i hjørnet, eller så kravler han op i et træ eller sådan noget, ikke? Altså. Han er utrolig stærk. Ja. Så Remmer, han skal have en kam og så en billig gelé fra Bilka eller et eller andet til at køre. Den helt gamle, den lille. Ja, den helt gamle, den lille. Jeg tror, det er den, Remmer. Jeg tror faktisk, den, han bruger stadigvæk. Altså, det tror jeg faktisk, der. Ja, det tror også, han skal. Altså, fordi den sidder virkelig godt, og det er helt stift, han tror, man kan virkelig se, at... Altså, hvis vi andre skulle foreslå ham noget, han går til, så skulle han jo have en frisør med, jo. Ja, en frisør kan selvfølgelig også være... Ja. Ja. Men jeg ved ikke, om man kan finde nogen, der klipper så dårligt, som det, han bliver klippet nu. Der er måske kun én. Ja. Og det er så ham, han lige har valgt. Ja. Så det er jo bare uheldigt, at det går så galt. Det er en ommer. Ja, det er det faktisk. Håndvægt. Jeg vil så give ham en saks med, så han kunne klippe sit hår, men det er selvfølgelig ikke hans eget valg. Ej, hvad kunne Remmer ellers tage med? En kamp. Han kunne tage tre med, så man kunne sidde og knæve i, så han spille. Han sidder bare der og greb. Han sidder bare og hugger, mand. Ej! Igen, hvorfor kommer det ud derud hele tiden? Han sidder og hugger på greb. Nej. Det er sgu for meget det gode. Ja. Kampen sparkes i gang af Unibet.